Ingen racisme i vores gader. Ingen racisme i vores gader. I dag markerer vi FN's internationale dag mod racisme og diskrimination. Og det er der brug for. Racismen er ikke ny. Men i Danmark og i resten af verden er den blevet stærkere de sidste 20 år. Say it loud, say it clear, refugees are welcome here. Say it loud, say it clear, refugees are welcome here. Europa har helt klart svigtet både Italien, både i forhold til coronavirus, men især i forhold til flygtninge og de her mennesker, der kommer rundt omkring, både fra Syrien og andre steder. Så har man igen lokalt i Odense markeret FN's internationale dag mod racisme, fremmedhad og diskrimination. Men da Odense som resten af Danmark er ramt af coronavirusens regler mod smittefaren, så valgte arrangørerne Racismefri By Odense for Mangfoldighed at erstatte den traditionelle demonstration i centrum med en online transmission direkte på Facebook. Verdens 70 millioner flygtninge er ikke flygtet for sjov. Rusland og Syrien bomber stadig i Idlib-området, og millioner af flygtninge, som søger mod Tyrkiets grænse, får næsten ingen hjælp. Og så var det ikke kun formen, der var anderledes ved den lokale markering af FN's racismedag 2020. De senere år har der været et udbredt fokus på den nationale dem- og os-tænkning, der har præget den offentlige debat og det politiske flertal i Danmark. Men i år, hvor Danmark og Europa aktuelt er lukket ned på grund af coronavirusen, så handlede de fleste talere om at huske på de mange flygtninge, der er fanget i uholdbare situationer tæt på Europas grænser. For i græske flygtningelejre, der sidder nemlig lige nu uledsagede børn, der lever under frygtelige og forfærdelige forhold. Og derfor er det mit inderste ønske i dag, at Danmark i denne svære tid tænker på, at nogen har det sværere end os. Vi har gjort det før, og vi kan gøre det igen, corona eller ej. Der er plads nok i vores by, og jeg tror også i vores hjerter, til at byde nogle af de mest sårbare og skrøbelige børn i verden velkommen i Odense. Sagde den radikale Susanne Crawley i en video, der var optaget på forhånd. Men prøv at forestille dig, at det, der truer dig og dine nærmeste, ikke er en virus, men andre menneskers magtbegær. Og hun var ikke den eneste, der talte om flygtningene ved EU's grænser. Prøv at forestille dig, at du ikke har et hjem at gemme dig i. Altså, jeg tænker, når der er sådan en sundhedsmæssig krise, så har vi tendens til at fokusere rigtig meget på os selv og er optaget af det, der foregår her i Danmark. Og det er også naturligt, at vi gør det. Men vi glemmer, at mens vi har lukket os hjem, så er der ude i verden nogle mennesker, som har store problemer, som står uden hjem, måske uden mad, uden de nødvendige sundhedsmæssige behov. Og det synes jeg, at vi i Danmark kan være med til at hjælpe dem i den her vanskelige situation. Som nævnt, så handlede de fleste talere om, at vi midt i en relativ overskuelig krise skal huske på de flygtninge, der lige nu sidder i overfyldte lejre på små græske øer, og de, der er blevet fanget i et politisk magtspil på grænsen mellem Tyrkiet og EU, og ikke glemme de millioner, der stadig er ofre for den syriske borgerkrig, hvor diktatoren Assad bomber løs med støtte fra Rusland, imens USA og Europa ser passivt til. Det kan simpelthen ikke passe, at når man er i stand til fra Danmarks side at trylle 100 milliarder frem, så kan det ikke passe, at man ikke kan skaffe 1-2 milliarder fra Danmark for eksempel og sende til de her mennesker i henholdsvis Italien og i Grækenland, om ikke andet så for at støtte flygtningene, for at udbygge dem, for at sørge for, at der er rent vand, for at sørge for, at der er et eller andet. Den solidaritet må vi da for fanden kunne vise imod de her mennesker rundt omkring. Hvis vi ikke er i stand til det, så er vi ikke i stand til noget som helst. Det har jo to sider, den her. Den ene side, det er jo, bare vi forskanser os i hver vores bolig, i hver vores land, så går det over. Ikke? Men den anden side er også, at det kommer jo et sted fra.
Og det er der en meget stor bevidsthed om, ikke? Altså det kommer fra Kina, hvis vi havde gjort noget mere ved, eller hvis Kina havde gjort noget mere ved det for eksempel, eller man havde sendt nogle flere folk derned, i samme med Italien, ikke? Hvis man nu havde hjulpet det italiener lige med det samme, der skete. Det kan godt være, man ikke kunne det, men det må i hvert fald være evalueringen. Og på den måde giver det også en enorm bevidsthed, tror jeg, om, at vi på en eller anden måde alle sammen hænger sammen som menneskehed. Og det er jo den positive side af det her. Den negative side, det er, at vi har bare vores egen sundhedssystem, og så skal vi nok klare os. Men det ved alle jo i virkeligheden ikke holder. Så måske skaber det også noget bevidsthed om noget fællesskab på hele kloden, som måske, kunne man håbe, også går over i hele de der klimadiskussioner, som dybest set er de samme. Vilkårene for mennesker, der har det svært, er blevet sværere gennem snart mange år. Både økonomisk og i forhold til de muligheder, vi som mennesker har for at bidrage og deltage i vores fælles demokratiske samfund. Og så kom der også andre og mere lokale nationale emner på banen, da SF's formand i Odense, Line Mørk, huskede på, at de sidste årtiers optrapning af dem og os tænkningen i Danmark lige om lidt får konsekvenser, når en omfattende såkaldt ghetto-lovgivning betyder nedrivning af boliger og, nok så vigtigt, tvangsflytning af beboere, hvoraf mange har en anden etnisk oprindelse end dansk. Lige nu tænker jeg jo meget specifikt på ghettopakken, der er i gang med at blive rullet ud over hele landet. Vi kan jo se, at de udviklingsplaner, der jo rent faktisk skal flytte folk. I dag tror de fleste jo egentlig, at ghettopakkerne stort set kun handler om at rive boliger ned. Men det gør det jo ikke. Det handler jo faktisk om, at der er nogle mennesker, der skal have det bedre. Og hvis vi ikke husker det i forhold til de udviklingsplaner, som skal bane vejen, altså som, hvad kan man sige, som skal pakke hele det her ud, også for de mennesker, der rent faktisk skal flyttes, både mentalt og økonomisk og boligmæssigt. Hvis vi ikke gør det og tager det alvorligt, så kan vi risikere at sætte det hele på spil. Og det tænker du også er relevant at tale om på en dag, der handler om racisme og fremmedhed og diskrimination? Jamen det mener jeg, det er. Fordi vi kan jo lynhurtigt ende op i en situation, hvor de her mennesker ender op med at føle, at de slet ikke er velkomne her. Og det er jo ikke meningen, og det tror jeg i og for sig ikke, der er mange, der har tænkt over eller overvejer. Og det bliver der tænkt for lidt. Vi tænker tit Danmark som et sted, hvor alle har lov til at være, og hvor vi ikke har diskrimination og ikke har racisme. Og sådan er det faktisk desværre ikke. I dag, hvor vi også står midt i en coronakrise, er det endnu klarere end nogensinde for os, at menneskeheden kun har en fremtid, hvis den bygger på internationalt samarbejde og international solidaritet. Den lokale markering af FN's internationale dag mod racisme, fremmedhed og diskrimination i Odense 2020 fandt sted på en særlig måde i en særlig tid, hvor coronavirusens smittefare indtil nu har åbenbart det danske samfunds evne til at udvise det der med et gammeldags ord kaldet samfundssind på den gode måde. Og bagefter, når vi så er færdige med coronavirusen, som jeg da håber på, at vi gør på et tidspunkt, så må vi tage fat på klimaet, for det viser sig jo åbenbart, at man virkelig kan agere i verden. Så et sidste spørgsmål i denne omgang må handle om, at vi denne evne nu og i fremtiden også kan udbredes til at gælde andre end os selv. Jeg tænker, at som os, der er blevet sagt i dag, at måske er coronakrisen en øjenåbner, der gør, at flere i Danmark tænker sig som en del af en global verden, hvor vi skal prøve at hjælpe hinanden. Og der er stor forskel på, hvad muligheder vi har, og selvom vi bruger mange penge på coronakrisen i Danmark, så er vi også et rigt land. Europa er et rigt område. Det har vi penge til, hvis vi ønsker at prioritere det, og det synes jeg, vi skal. Så hvis hele Europa kunne sige, ja, hvis vi bliver nødt til at lave en anden verden, og vi virkelig har råd til at trykke så mange penge, som vi har gør nu her i forhold til coronakrisen, så kunne det jo være, at man sagde, nu prøver vi at udvikle verden sammen, fordi hvis vi ikke gør det, så går det galt for os. Hvor Socialdemokratiet hele tiden har haft den der sang, at vi skal bare lave en endnu større lejr, bare et eller andet sted i Namibia eller sådan noget lignende, så skal det nok gå, ikke? Det tror jeg nok, de begynder at tænke, det er sgu nok ikke lige løsningen, det er ikke det, det handler om. Så en slags optimisme på en godt nok solskins, men også kriseramt dag. Både optimisme og frygten for, at angsten alligevel æder vores sjæl op. Begge dele.